Det kan godt være, at de sidder over i Silkeborg hos Anders Dam og alle de andre i bestyrelsen over hos Jyske Bank. Og de er måske ligeglade med, at der holder biler foran Jyske Bank, hvor der står bankens medarbejdere som Nikolaj Hansen og Jeanette Kofod Hansen, Kasper Dam Olsen og Annette Kirkeby har stået bag millionbedrageri for Jyske Bank mod min virksomhed. Men det er jo sådan set lige meget. Jeg er jo ligeglad med, at I er ligeglade. Men hvad med jeres medarbejdere, der sidder inde i de respektive afdelinger? Selvfølgelig skal bilen nok komme til at holde over i Silkeborg. Der har den holdt før, men det var kun lige en kort bemærkning. Nu er jeg opsat på, at jeg har en kampagnebil, der bliver smækket til med nogle nye flotte reklamer, hvor der bare kommer til at stå Jyske Bank bag organiseret kriminalitet, og det bliver støttet af den danske statsminister Mette Frederiksen, eller et eller andet i den stil. I må gøre, hvad I vil, og hvis I vil føre en jurysag, så er I selvfølgelig velkommen til det. Jeg står inden for det, jeg siger og skriver, når jeg skriver og siger, at Jyske Bank er en kriminel virksomhed. Så er I kriminelle. I har lavet bedragerier, I har lavet dokumentfalsk. Og selvfølgelig, hvis I ikke har gjort det, så kan I jo føre en jurysag imod mig. Mit navn det er Carsten Storbjerg Skorup, og jeg bor i Hornbæk på Søvej nummer 5. Mit telefonnummer er 22 22 77 13. Eventuelt så kan I gå ind på Banknyt og læse mere om, hvad jeg skriver om jer. Eller min Facebook-profil, der kan I også finde mig. Men uanset hvad, I skal ikke tro, at I kommer til at kan fortsætte med at lave bedrageri, uden at der er nogen, der vil gøre opmærksom på det. Og jeg vil gerne gøre opmærksom på, at Jyske Bank står bag organiseret kriminalitet, og jeres ledelse står bag dette bedrageri. Når jeg siger jeres ledelse, så er det selvfølgelig især Anders Christian Dam. Anders Christian Dam er grunden til, at der kommer til at holde kampagnebiler foran eller i nærheden af jeres afdelinger og på udvalgte steder. Først i København. Derefter kommer der nok andre byer til. Men det er jo op til jer selv, om I vil gøre noget ved det. Jeg vil jo i hvert fald opfordre jer til at føre en jurysag mod mig, hvis I ikke har lavet kriminalitet, eller I ikke har lavet bedrageri eller noget andet. Jeg siger bare, Jyske Bank, I er kriminelle. I har lavet bedrageri. I har lavet vanhjælp. I har også løjet over for retten for at skuffe retsforhold. Ellers så må I da forklare. Men det værste, jeg gjorde, det er egentlig, at I bestak Lundgrens advokater til ikke at fremlægge min sag mod Jyske Bank. Det var lavt. Det var meget lavt. Jeg tænker, det var Philip Baruch og Anders Dam, der personligt fandt på at bestikke Lundgrens advokater. Så Lundgrens ikke fremlagde min sag mod Jyske Bank. Men jeg er da ligeglad. Jeg kan ikke vinde over et korrupt samfund, når højesteretsdommer som Kurt Rasmussen dækker over Jyske Bank og dækker over Lundgrens advokater. Altså, Danmark er korrupt, og det kan jeg ikke gøre noget ved, men jeg kan fortælle om det, og jeg bliver ved med at fortælle om det. Nu kommer det også ud i omverdenen. På et eller andet tidspunkt, så er der nok en eller anden presse, der skal skrive om det i en eller anden New York Times eller et eller andet. Jeg skal nok gøre mit for at gøre opmærksom på, at Jyske Bank bør lukkes. Men når Finanstilsynet dækker over Jyske Banks kriminalitet, så er det jo svært. Og også når statsminister Mette Frederiksen sammen med regeringen dækker over Jyske Banks kriminalitet, selvom de er vidne om det, så er det et problem. Men kan I have en rigtig god søndag? Hej med jer.